Hvad så der? Det er mig, Skoster Rotten.dk her. Og vi er tidligt op. Det er morgen. Vi skal høste den her kæmpe mark, vi fik kreeret i sidste video. Og nogle af de her forrige videoer. Og så her i episode 5, som er sidste episode, der har jeg simpelthen prøvet at rendere den i 1440p. Fordi det skulle gøre sådan så, at det ikke er så dårlig kvalitet. Fordi YouTube hader os små YouTubere. Så vi har simpelthen dårligere kvalitet til videoer end større YouTubere med flere visninger. Fordi det kan jo meget ikke betale sig, og at vi får god videokvalitet. Så jeg lige prøver sådan en lille hack, og så ser vi, om det virker. Hvis det virker, så kommer det også på den her video, og hvis ikke det virker, så kommer det ikke på den her video. Men i hvert fald så var det forsøget værd, og jeg tænker lige, at I skulle vide, at jeg prøver at gøre det bedste for jer. Men lad os bare komme i gang med høst. Jeg tænker så man lige, at jeg sætter den her i gang her. Bum. Og så kører jeg selv en helt runde, helt vejen rundt om marken. Ligesom lige for at skabe noget plads, man kan vende på. Jeg tænker, det er vist en meget god idé, fordi at når vi kommer op nogle steder i enden af marken, der er der ikke så meget plads, man kommer til at have, når man skal vende. Så det tænker jeg lige at gøre. Og så ses vi bare, når jeg har fået gjort det. Så er høsten simpelthen ved at være færdig. Vi mangler bare lige at få læsset det sidste over i siloen her. Hvis jeg lige kan få lov. Sådan her. Og så kan vi gøre status og se, hvor meget vi fik ud af en hel høst. Altså sådan hele marken. Hvor meget vi fik ud af den. Jeg havde lige nogle små problemer i forhold til, at marken var lidt ulige. Så jeg tænker til næste episode, så vil jeg prøve at bruge det her. Problemet er bare, at det virker ikke særlig godt, så jeg skal lige have en backup-fil af det hele. Og så håber vi, at jeg kan få det til at fungere sådan nogenlunde. Fordi det er altså lidt træls, at majtaskerne ikke kan høste, og der ikke kan sås, fordi at det er ujævnt. Så det vil jeg prøve at fikse til næste episode, men det bliver altså ikke lige den her gang. Nu kan vi simpelthen gøre status og kigge. Vi har fået 80.000 liter sojabønner for den ene høst. Og der er ikke nogen steder, der har god pris, så vi sælger det. Ikke nu, men senere. Det vil sige 80.000 for en høst. Det er rimelig sådan okay. Det er det faktisk. Så kan vi sige her. Jeg skal lige have en lommeregner. Så siger vi 80.000 gange 3. Det er 250.000 cirka, jeg kommer til at tjene per høst. Så. Per høst minus omkostninger. Altså såning og bots og sådan noget. Og sprøjtning. Jeg vil godt tro, at det er $200 profit. Ej, $200.000 profit. Eller euro, som det nu er. Per gang jeg får sået og høstet. Det er en god bunke penge. Og med den fart, så er vi jo snart millionærer. Men det jeg lige har tænkt, det er, at man kan tage et meget større lån, når man har penge investeret i for eksempel marker eller maskiner. Så som I kan se, så kan vi åbenbart tage et lån på 900.000. Altså. Man kunne da godt tillade sig at tage det. Men man kunne også lade være og så spare nogle penge op. Jeg ved det ikke. Jeg tænker lige, jeg får solgt de der sojabønner, når vi er færdige. Og så mødes vi, når vi er solgt, og så får vi tjekket op på, om vi skal... Altså, om vi skal tage et lån og få købt de der ting. Det kan også være, at I skal skrive det i kommentaren til næste episode. Ej. Glem det. Det kommer ikke til at ske. For jeg optager den her episode sådan 2 uger før den kom ud eller sådan noget, så det kan jeg ikke lige vente på. Så. Glem det. Glem det. Så ser det simpelthen ud til, at vi har fået nogle ordentlige priser på sojabønner. Så jeg har stoppet tiden. Det er 3073. Det er aften. Og inden vi lige gør noget andet, så tænker jeg da lige, at vi sætter i gang med sprøjt og gøde. Fordi det ville være spild af tid at ligge og transportere bare stof frem og tilbage. Mens det er, at den ikke er gødet. Så det tænker jeg lige at få gjort, og
så kommer vi bare i gang. Inden vi lige glemmer det, så må vi også lige hellere få husket at flytte de her majtasker. Fordi ellers ender det med, at den ikke lige kan vende og sådan noget, fordi den er sådan lidt bred og lidt fed og lidt tyk og lidt af det hele. Så. Og jeg tror, vi kommer til at køre to omgange. Jeg tænker bare, vi speeder det op for en god sags skyld. Så. Og så kigger vi på, hvor mange penge vi har tjent bagefter. Så vi ses om 2-3 minutters timelapse. Så har vi simpelthen fået solgt alt vores sojabønner, og som vi nok et eller andet sted hernede i diagrammet kan se, 247.000. Du har lige der sagt lige der omkring de 250.000 per dag. Og så kan vi se, i dag har vi allerede haft udgifter på godt og vel, ja, måske 25.000. Så det er jo ikke helt dårligt, men som sagt, vi er ikke færdige med at gøde sprøjte endnu. Og vi har en masse ting, vi leger, som ved dagens udgang, altså ved midnat, vi skal betale for. Derfor har jeg tænkt, at vi skal gøre det op med at lege så mange ting, så jeg køber en lille traktor mere, og det bliver en sådan en her. Og det bliver med wide tires. Og det bliver med lidt større motor. Det var egentlig ikke sådan. Det var egentlig ikke fordi at vi stopper med at lege noget af at købe den her. Det er egentlig bare optimatisering. Altså det kommer til at gå lidt hurtigere med at få en til, der kan gøde og sprøjte på samme tid. Så jeg skal lige se, hvor fanden gødning her. Bum bum. Nogle kasser. Nogle herbicider eller pesticider. Og noget. Det må så være fertilizer. Ja. Yeah. Jeg tænker, at vi kører op og henter den, og så sætter vi den bare i gang. Der behøves ikke nogen nærmere forklaring. Og så har vi simpelthen forsprøjtet hele mark køn. Og så tænker jeg, at vi skal prøve at kigge lidt på, om vi kan få nedbringet. Jeg ved det ikke. Jeg vil godt tænke mig at nedbringe mine omkostninger om dagen. Eller mine daglige omkostninger. Derfor vil jeg kigge på, i forhold til lån. Jeg kan ikke huske, hvad det lån koster om dagen. Altså lige nu, der koster et lån mig 137.000 om dagen. Det er ingenting i forhold til, at jeg giver 50.000 om dagen i leasede køretøj. Så jeg tænker simpelthen, at først og fremmest, hvad dyrest er de her ting at lease? Den jeg kan ikke rigtig se, hvad de koster om dagen. Jeg kan ikke rigtig se, hvad de koster om dagen. Men umiddelbart, så tror jeg, at det her er det, der koster mig. For den koster nemlig lige godt omkring 5.000 om dagen. Det kan ikke passe. Og så for hver time, den koster mig næsten 25.000 om dagen. Holy. Den er dyr. Nå ja. Den er altså også. Den er ikke god. Og den her, den koster mig 18.000. Så jeg tænker, først køber vi majtasker, og så køber vi
traktorsåmaskine må det være. Fordi hvad koster den om dagen? Koster mig kun 11.000. Ja. Så det er lige ting, vi får gjort, da vi får afleveret den her tilbage. Køber en selv med et lån. Og så kigger vi på, om vi har penge tilbage i forhold til at muligvis købe traktor uden såmaskine. Vi skal huske, at det skal være en 5936, fordi det var den, jeg havde som dreng eller som barn. Hvorfor må jeg ikke lige returnere den? Kan jeg godt returnere majtaskerne, selvom den er lidt i stykker? Det kunne jeg. Det var da dumt. Det er da dumt, at jeg begynder at reparere tingene, inden jeg sætter dem tilbage. Kæft, mand. Vi skulle lige tage et lån her. Så vi får lige gjort sådan her. Bum, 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 bum. Yes, så er der sgu penge. Så er der sgu penge. Jeg ved ikke, jeg tror godt. Så de her andre ting kunne man i princippet godt vente med, til man fik flere penge. Det tænker jeg. Så jeg køber bare base versionen her. Og så skal vi have en header, der passer til. Jeg ved ikke, om jeg skal købe sådan en her. Og så lave den. Fint black. Og så gør sådan her. Eller om jeg bare skulle købe et, der passer til. Jeg tror bare, jeg køber et, der passer til. Jeg tænker, vi køber den der. Jeg skal jo ikke have to. Jeg tænker bare, vi får hentet. Hent. Vi har 321. Hvad koster en traktor? En 5900. Nej. Hvad koster 936? Den koster 300.000. Okay, næste gang vi har fået høstet, så køber vi en 936 til at trække den store såmaskine. Men først får vi altså lige hentet vores majtasker. Og så tænker vi under episoden af. Nu ejer vi den simpelthen helt og aldeles selv. Det vil sige, at vi skal aldrig mere betale penge for den rigtig, udover de penge vi har lånt til den. Så ja. Det kan man jo sige, det er jo positivt. Så tænker jeg, at jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber, vi ses i min næste video. Og indtil min næste video kommer, så har jeg nok prøvet at lege lidt med at få gjort markerne fladere. Og hvis ikke det lykkes, så er det nok ikke sket. Men så fortæller jeg det nok i næste video. Og i næste video, så kigger vi på ny traktor, ny såmaskine og muligvis en nummer to større majtasker. Hej hej.